Hej derude, og velkommen til Mad i Trin. I dag der skal vi lave noget, der er helt vildt simpelt, og det er et kæmpe hit for vores børns madpakker. Jeg vil have vuggestuen. Ja, du har været i vuggestuen. Ja. Og det vi skal lave i dag, det er en form for pølsehorn. Vi kalder dem bubåde herhjemme. Ja, følg os og se, hvad det er for noget. Alexander og Luca, vil I fortælle, hvad der skal i vores pølsehorn? Ja. Ja. Og ketchup. Og inden vi går i gang, så skal vi lige have vasket vores hænder. Vil du vise det? Ja! Juhu! Så vasker du lige hænderne. Til. Det er lidt varmt. Nej, det er lidt dejligt. Og se. Så gør vi. Og gurke. Ja, du har gurke. Og ved du hvad? Den skal vi have skyllet under noget vand. Så går vi og skiller den. Så skal vi putte noget vand på. Og tilbage. Ja, det er god at dreje den lidt. Det er flot nok, han. Det første, vi skal gøre, det er at skære gurken i nogle størrelser, der passer til vores pølse. Så man kan lige lægge pølsen ovenpå. Og skære. Og på den sidste. Og skære. Og når vi har skåret nogle stykker, der passer til pølserne, så halverer vi lige agurken. Og så tager man en teske, det er en lille ske, og så fanger man simpelthen de her små kerner, der sidder inde i agurken. Sådan der, og det gør man på begge. Så har man så nogle både, der er lidt udhulet. Det næste, man gør, det er, at man tager sin ketchup, og laver en lille streng her i begge de to halve. Så tager man sin pølse, lægger den i og putter låg på. Så har man simpelthen verdens lækreste og hurtigste og sundeste pølsehorn, eller ubåd, som vi kalder dem herhjemme. Og de er perfekte til madpakken, og de er altså også perfekte til sådan en lille eftermiddagshapser, som vi skal have lige om lidt. Men nu vil vi lave nogle flere. Husk at like, subscribe og tryk på klokken, så der er en besked om, når der kommer nye videoer op på kanalen. Er det godt? Det må I prøve derhjemme.